Så er det vigtigt, at tingene bliver skrevet ned, og det er et godt råd, man kan give til, til alle, ikke bare dem, der opsøger en hejlpraktik, men i det hele taget folk, som går sådan og skrænter lidt, eller har en eller anden problemstilling inde på livet. Prøv at skrive en dagbog, eller skrive ned på en liste de problemstillinger, der er, eller de klager, der er, de symptomer, der er, og så kig på den, når der er gået nogle uger, og så find ud af, hvor meget der egentlig har løst sig af sig selv som egentlig, øh, bare fordi man har haft fokus på det, og måske også den handling, at man har fået det op fra hovedet og ned på et stykke papir, har gjort, at man har fået det ud af sine tankemøller, og fået det fysisk gjort, sådan at man har fået det ud af, sin, ud af sin krop. Den afgiftning eller udrensning kan også være rigtig gavnlig for mange. Men også fordi, at man har en tendens til, når der er gået noget tid, om man måske både objektivt og også i virkeligheden subjektivt har fået det bedre, så har man en eller anden irriterende tendens til ikke at kan huske, hvordan det var for seks uger siden, eller for et halvt år siden, da man havde det så og så skidt med en eller anden ting. Og så er det altså vigtigt, at man kan gå tilbage og sige, jamen den og den problemstilling, som var dengang, den er der faktisk ikke mere. Det kan godt være, at der er kommet noget andet i stedet for, men det er jo fordi, vi er i gang med den her regressive vikariation. Og tit ved det Faktisk se ud som om, at den kroniske tilstand, altså den øh, måske nogle gange lidt, lidt svære sygdom, som man henvender sig til halvpraktikeren med, den er gået hen og blevet akut i et eller andet omfang. Altså den er blevet mere, den er blusset mere op måske, den er blevet mere aktuel, altså den fylder mere i hverdagen. Men det er ikke sikkert, at det er de samme symptomer, den har. Nu manifesterer den sig bare på en anden måde. Og det er egentlig et positivt tegn, fordi man er gået fra en en sovende tilstand, altså hvor kroppen den nærmest har kigget op, og så han man gået hen og har fået kroppen aktiveret, fået de selvhelbredende kræfter aktiveret. Og det vil sige, at når de selvhelbredende kræfter er aktiveret, jamen så går kroppen jo i gang med at helbrede sig selv. Og når den helbreder sig selv, så bliver den syg, fordi det er jo den måde, den helbreder sig på. Så derfor så skal man jo være glad for, at den reagerer, og at den kommer med de her øh, tegn på, at behandlingen fungerer. Jamen, altså, hvis man vil vide mere om, om hejlpraktik og om, øh, om uddannelsen og om, om de hejlpraktikere, der findes i, i Danmark, så har Dansk Forening en øh, hjemmeside, som hedder øh, DanskHejlpraktikkerforening.dk uden bindestreg eller nogen ting, lige ud i et. Øh, og der er, så man fortegnelse over de hejlpraktikere, der findes, og der kan man søge øh, på lokale områder øh, i landet. Hvis man synes, at det er så interessant, at man selv kunne tænke sig at, at stifte mere bekendtskab med det, altså enten undersøge, hvad det er og, og hvad det indeholder, eller måske direkte kunne tænke sig at tage uddannelsen, så er der en, en skole, som hedder og skolen, og den har også en hjemmeside, og den hedder hejlpraktikerskolen.dk, det er så nemt. Øhm, og på den side, der er der introduktion til øh, til uddannelsen. Der ligger et øh, et hæfte, man kan hente derinde på nogle af 50 sider, hvor alle de enkelte undervisningsmoduler er beskrevet, hvor alle de fag, man kommer igennem på uddannelsen, de er gennemgået. Øh, der står faktisk også, hvilke undervisere der er på de enkelte øh, fag. Øh, og det er, en, det er en treårig uddannelse, som. Øh, som man kan tage, samtidig med at man bestrider et almindeligt job. Der er undervisning cirka en gang om måneden i sådan en forlænget weekend. Nogle gange er det fredag, lørdag og søndag, andre gange er det kun lørdag og søndag, det afhænger lidt af, hvad det er for et, et fag, man underviser i. Men øh, ellers så er resten af, af, af studiet egentlig lagt op til, at man uddanner sig øh, selvstændigt, altså det vil sige, at, at undervisningen i de enkelte discipliner er egentlig fastlagt til den her weekend i måneden, men i alle dagene op til, der forbereder man sig på den måde, at man læser et kompendium, og man læser måske også andre bøger øh, om det enkelte emne. Det siger sig selv, at når man har så mange ting, altså både homeopatien og akupunkturen, zoneterapi, øh, øh, fysiske behandlingsformer, af alle mulige slags, vitamin- og mineralterapi, ernæringslærer, Øh, homopatisk behandling inden for alle mulige forskellige discipliner, så giver det sig selv, at det kan man ikke nå og undervise effektivt og indgående i øh, fuldstændig i dybden på alle fag øh, på det her på så kort tid. Men man får en, en meget øh, grundig indføring i de enkelte discipliner, øh, og der er også en aftale med de forskellige skoler der arbejder med øh, for eksempel akupunktur eller homeopati osv., at man har mulighed for at tage deres uddannelser øh, i forlængelse af eller samtidig med, og så få noget merit for det, man i forvejen har. Fordi mange af de uddannelser består jo af nogle af de samme elementer i virkeligheden. Altså det er jo også behandleruddannelser, som har noget anatomi og fysiologi osv., øh, sygdomslærer. Øh, og det behøver man så ikke at, at igennem en gang til. Årsagen til, at, at hejlpraktik øh, ikke er mere udbredt og ikke er mere øh, har flere godkendelser i virkeligheden, end, end, end den har sammenlignet med Tyskland, det er måske i virkeligheden øh, en, en mangel på forståelse for, for, for øh, alt det alternative generelt, øh, og måske også en eller anden form for brødnid, kan man kalde det, fra, øh, fra det etablerede systems side. Øhm, hvis vi går år tilbage, så var der jo øh, kiropraktorerne, som var alternative, og som langsomt kom ind i varmen og blev accepteret, og som nu er en, en integreret del af, af sundhedsvæsenet på den måde, der er tilskudt både den ene og den anden vej rundt. Øhm, og det har man set øh, med andre ting, også zonetherapæterne var de første, der fik de her fritagelse, altså som blev godkendt som det man kalder anden egentlig sundhedsarbejde. Øhm, og i dag er det faktisk også sådan, at som hejlpraktiker kan man godt blive momsfritaget, fordi det er sundhedsbehandling, man laver. Man kan også blive det, der hedder RAP-godkendt, altså registreret alternativ behandler. Øhm, og det vil sige, at man man har en eller anden godkendelsesordning, som øh, i det her tilfælde er det foreningen, der står inden for uddannelsesniveauet og hvor meget man har fulgt op rent uddannelsesmæssigt med, med forskellige ting i løbet af årene. Eller fortæller folk, hvad de, hvad de kan tage og hvad de bør spise og, hvad de, øh, og så videre. Men så længe vi arbejder med kosttilskud og så længe vi arbejder med vitaminer og mineraler, så er der jo ikke noget forskelligt fra det og så fra det for eksempel en ernæringsterapeut øh, laver eller en diætist for den sags skyld. Øh, og den vej rundt kan man jo også sige, at der er vi jo heller ikke der hjælper vi jo heller ikke til i, i det der øh, regnskab, rent øh, medicinmæssigt. Øhm. Så vi er et vi er et reelt alternativ til til, øh, til den praktiserende læge øh, på den måde, at vi også laver forebyggende behandlinger. Vi laver vi laver egentlig sådan et et 360 graders tjek omkring personen for at at afdække øh, trusler og og problemstillinger, der kan være i livsførelsen og i livsstilen og i de mønstre, der ligger. Men vi gør det måske så godt, at vi er en for stor trussel til det etablerede system. Og jeg tror måske også, at det hænger sådan sammen, at hvis man skulle lave en decideret anerkendelsesordning, altså jeg ved, at den tyske tradition er jo helt anderledes forskellig fra det danske system. Og i Tyskland, der er det faktisk ganske normalt, at man går til hejlpraktikker på samme måde, som man går til sin praktiserende læge. Det er lidt ejens opdelt igen, hvor man gør hvad. I store byer, der har man måske mere en tendens til at gå til lægen, hvor man lidt længere ude på landet har en tendens til at gå til heilpraktikeren. I Tyskland har man også en lidt anden tilgang til det her med medicamenter, hvor der er nogle ting, som er receptpligtige, og så er der nogle ting, som er receptpligtige, hvor det er en læge, der skal ordinere midlet. Og så er der nogle ting igen, som er receptpligtige, men hvor det er en hejlpraktiker, der skal ordinere midlet. Og i Tyskland der er det faktisk sådan, at de fleste, der tager hejlpraktikeruddannelsen i dag, er folk, som er uddannet inden for det etablerede system i forvejen. Altså det er læger, det er tandlæger, det er... Øh, det er folk, som arbejder med de her ting, som egentlig har den her ordinationsret som læger i forvejen, men som måske ikke rigtig føler, at de slår til, og som ikke har det tilbud, og kan, kan hjælpe folk godt nok som læge eller som tandlæge, men gerne vil have det her aspekt med ind, og så tager hejlpraktikere uddannelsen som en overbygning på deres egen uddannelse. Så det er, det er sådan lidt forskellen fra, fra Danmark til Tyskland for eksempel. For at, at, at være sund, hører der jo mere tid til end en, en ikke at være syg. Altså der hører mere til det at være sund. Altså sundhed, som jeg sagde før, sundhed er mere end fravær af sygdom. Altså for at være sund, så skal man noget mere end at være rask. Og det vil sige, at hvis man, hvis man bare er sund, altså hvis man ikke særlig tit fejler noget eller hvis man kun en gang imellem går og skrænter lidt, eller hvis man har sådan lidt hist, eller lidt pist, eller man har også lige lidt ondt i en skulder, eller et eller andet, så er man jo ikke sund på den måde, at man ligesom sprudler og yes, er, er fuldstændig ovenpå og slæber på en lyserød sky. Altså, så, så mangler der et eller andet. Øhm, og det behøver ikke at være sådan, at man skal tage en hel masse ting, for at blive sund nok, altså... Det er også lige så meget et spørgsmål om at finde ud af, hvad er, det for nogle, hvad er det for nogle faktorer, altså hvad er det for noget, jeg omgiver mig med i min, i min hverdag, altså hvordan ser min hverdag ud i forhold til at, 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 at tiltrække mig i nogle af de her problemstillinger. Altså hvis man har en masse vaner, som måske på, på overfladen ser ud som om, at, at det, nå, men det er da helt normalt, og det, det har jeg jo vendt mig til. Det ligger jo til ordet vane, ikke? også, at man vender sig til det. Men derfor kan det jo godt belaste en alligevel. Altså det kan jo godt være rigtig, rigtig hårdt for den, der arbejder om natten for eksempel, selvom man synes, at man er egentlig ved at være vant til det. Men alligevel så er der jo nogle skadevirkninger ved at have natarbejde for eksempel. Altså blandt andet det her med, at man får en ubalance mellem sin melatonin- og serotoninproduktion, så man har en tendens til at blive depressiv for eksempel, fordi at melatonin ikke bliver produceret i tilstrækkelig omfang til, at, at det også bliver produceret nok. Man har en tendens til immunforsvarets øh, immunforsvarsdefekter, altså f.eks. kræftsygdomme og sådan nogle ting, fordi kroppen får ikke den der hvile, den skal have, når det er mørkt og når man skal sove. Øh, så sådan er der hele tiden nogle forskellige faktorer, der kan spille ind på det liv, man fører. Øh, det kan også være, at man har en eller anden ensidig kost, selvom man egentlig måske i overfladen synes, at man spiser varieret. Og altså, så har man måske nogle kostemner, som man helt vælger fra, og nogle andre, som man favoriserer, som gør, at man får en, en af sin, af sin, ernæring. Øh, så man i virkeligheden får nogle mangeltilstande alligevel. Øh, man snakker så meget om i den her tid, at, at kræft det, øh, det er, en, oversyringstilstand. Altså at kraft i virkeligheden er en, en svampeform. At kraftvæksten øh, er... Øh, er forårsaget af, nogle svampesporer, som, som simpelthen vokser, og at det er mere svampen, der vokser, end det er alt muligt andet. Og det handler om, at det er miljøet i kroppen, der er forkert. Og miljøet, det kan blive forkert på hundredvis af måder. Og en af måderne kan fx være ved, at man har en kost, der er det, der hedder syredannende, eller drejer vores krops kemi i en sur retning. Det kan fx også være stress, det kan være forskellige påvirkninger fra omgivelserne. Det kan være stråling. Det kan være miljøfaktorer som luftforurening og, og forskellige ting, som, som belaster vores systemer, som gør, at vi bliver, at vi bliver sure. Altså vores krops kemi bliver sur. Øhm, og når den bliver det, så er den jo på vej i en eller anden form for ubalance og en skævvridning i forhold til den symbiose, som vi bør være i med vores faste indbyggere, som bor i vores tarmsystem. Der er jo et, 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 et forhold der mellem mikroorganismer og svampe. Kolonier der, som skal være helt minutiøst afpasset. Og rent faktisk så mængden af mikroorganismer og svampe, altså encellede organismer, der ligger i vores tarmsystem er jo antalsmæssigt mange gange højere end det tilsvarende antal celler vores krop i består af. Hvis man vender den om, så kan man sige, jamen, hvem er det, der bor hos hvem. Fordi hvem er flest, og hvem har størst betydning for vores sundhed. Det må jo absolut være dem, der er flest af. Ligesom i et, i et demokrati eller sådan noget, kan man sige, jamen, hvem, har, hvem, har, øh, hvem har mulighed for at, at stemme de andre hjem, ikke også. Og det har kroppen, altså. Øh, Forstået på den måde, at de mikroorganismer og de svampe, der bor i vores organisme, det er dem, der har, det er dem, der har hånd- og halsret over resten af, af os i virkeligheden. Så, så øh, vores system, eller vores, vores indbyggere, dem, der bor til leje hos os, de er jo. Øh, det er dem, der sidder med med hånden på, på knappen, ikke også, hvor vi andre virkelig ligesom, ligesom bare må halde efter. Så hvis vi tilbyder vores. Øh, parasitter kunne vi også kalde dem, altså dem, der bor i os, ikke? også de her mikroorganismer, tarmbakterier øh, og svampe osv. Og Hvis vi tilbyder dem optimale betingelser og et rigtig godt miljø, så gør de alt, hvad de kan for at hjælpe os til at stråle øh, optimalt og have øh, optimal sundhed. Øh, og der ved jeg, at der er, der er nogen, der arbejder med, altså, som arbejder med, med tarmproblemstillinger øh, problemstillinger helt overordnet. Og, og, laver blandt andet tarmskyldning og arbejder med probiotisk behandling osv., som siger, at de her ting, de er så vigtige, at de overskygger alt andet. at vores samarbejde med de her mikroorganismer og at vores krops miljø, altså syrebasebalancen, proteinniveauet, alle mulige andre ting, niveauet af forskellige mineraler osv., det er jo afgørende, det er afgørende for, hvordan vores kropsmiljø er. Øhm, så der kan man sige, hvis man, hvis man så går skridtet videre, og så trækker den over i retning af, hvad er det så, man bliver syg af? Jamen, det er jo, når de her ting, de kører af sporet. Altså, øh, og det kan være, i moderne kost, der har vi jo et problem. Et helt over, alt overskyggende problem. Fordi man arbejder med det, der hedder pasteurisering eller varmebehandling. Så alle vores madvarer er jo, foruden dem, der er, er rå i hvert fald, øh, alt er jo varmebehandlet. Og det vil sige, at de naturlige stoffer i vores kost har gennemgået en opvarmning, der gør, at de ændrer egenskaber. Og der er især nogle af de ting, der er problem med, det er sådan noget som proteinerne altså proteinerne i kød, proteinerne i mælkeprodukter osv. Når de bliver opvarmet, så ændrer de deres egenskaber så meget, at de faktisk går fra at være gode for os til at være en trussel mod vores sundhed. Og der kan man sige, at sådan noget som protein er ikke i sig selv et problem, men varmebehandlet protein er et kæmpe problem. Og især i den vestlige verden, hvor man har et Stort overskud af varmbehandlet protein i kosten, altså i form af kødprodukter osv., som bliver som, altså varm, varm mad, varm kød, øh, det har en, en direkte immunødelæggende øh, virkning, på den måde, at, at det virker som noget fremmed, der kommer ind, og som kroppen nærmere skal afgifte, eller at den skal fordøje det. Fordi fordøjelse handler jo i virkeligheden mere om en fermenteringsproces, altså en, en omdannelsesproces, hvor, hvor, hvor kosten går fra et niveau til et andet. Og hvis ikke kroppen kan omdanne og færdiggøre den her nærmest forrøndelsesproces og få tingene omsat til øh, små bestanddele, som den kan bygge sig selv op af, så bliver det en trussel for den i stedet for. Og så nogle kostemner har vi rigtig, rigtig mange af i den vestlige verden. Både i form af varmebehandlede produkter osv. Og, og årsagen til, at man varmebehandler, det kommer jo tilbage fra Pasteur. Det hedder også pasteurisering. Øh, pasteur, han mente jo, at mikroorganismer og bakterier var årsag til sygdommen og årsag til smitte osv. Og, så videre. og derfor så fandt han ud af og dokumenterede egentlig på et eller andet niveau, at når man fjernede de her mikroorganismer, så fjerner man også sygdommen. Øhm, og det er nok ikke helt rigtigt. Samtidig, altså på samme tid som Pasteur, han levede, der var der en, en jævnaldrende, som hed Antoine Bekam. Og Bekam, han havde et lidt andet syn på tingene. Han arbejdede sådan lidt mere ud fra den teori, som jeg egentlig sidder her og, og forsøger at og, og redegøre for. Altså det her med, at miljøet i kroppen er afgørende. Og det vil sige at hvis miljøet bliver afsporet og vi får et surt miljø, så er der lige pludselig gunstige vækstbetingelser for visse mikroorganismer. Altså så er der nogle mikroorganismer der har det helt vildt godt. så vel som der er nogle svampe der har det helt vildt godt. Når vi drysser sukker ned i en gærdej for eksempel, så æder gær det her sukker her og vokser helt vildt. Og det samme sker med de gær svampebakterier eller svampe, som vi har i vores tarmsystem. Når de får konventionelt sukker, så går de også helt vildt, og så fortrænger de pladsen for noget andet, som ellers skulle have været der. Samtidig med, at nogle af de ting, som vores mikroorganismer skal leve af, de mangler i vores kost. Så, øh, så det bekam han sagde, det var, at når miljøet er i orden, altså når man regulerer miljøet i kroppen, og gøre miljøet normalt igen, eller måske gøre det over imod basisk, neutralt til basisk, så er der en hel masse ting, der ikke kan foregå. Altså kraft forekommer for eksempel ikke i en basisk organisme. Det kan ikke lade sig gøre. Og sådan var det hele vejen rundt. Så Bekam og i princippet også en af de behandlingsfilosofier, som Heilpraktik arbejder med, det der hedder isopati eller enderline preparater arbejder med at påvirke kroppens indre miljø hen imod et mere ugunstigt, øh, ugunstige livsbetingelser for nogle af de her mikroorganismer, som man ved har en sammenhæng med nogle af de her sygdomme. Så når man ser en mikroorganisme, altså en bakterie, en streptokok, eller en pneumokok, eller en stafylokok, eller hvad de nu hedder forskellige, i en podning, i en mandel for eksempel, når man har en halsbetændelse, så har man egentlig bare et bevis på, at lige præcis der, hvor du har haft vatpinden nede, der er vækstbetingelserne optimale for den mikroorganisme. Det betyder ikke, at den er kommet udefra og har sat sig der. Og det betyder ikke, at du er blevet smittet med den. Og det betyder ikke, at den er årsagen til det. Det betyder bare, at lige præcis der, der er miljøet optimalt for dens vækst. Men det betyder også, at der er en årsag til, at miljøet er, som det er. Og der skal vi tilbage igen og kigge på årsager. Stress, miljøfaktorer, øh, syrebase, kost, følelser osv. Og behandler man en mikroorganisme i overvækst i halsen for eksempel med et antibiotikum eller et febernedsættende og lokal. Øh, smertestillende middel, så fjerner man jo ikke årsagen. Så fjerner man kun det resultat, altså den fysiske manifestation, som man kan se er resultatet af den ubalance, altså af de miljøforandringer, der er kommet i kroppen. Så når man udraderer noget med antibiotika, så ser det på overfladen fint ud. Nu er bakterierne væk, nu er tarmfloraen stort set også væk, og nu er alt, som det skal være. Men problemet er bare, at årsagen den er der stadigvæk. Og nu er kroppen endnu værre på den, fordi nu har den ikke noget immunforsvar længere. Nu er balancen i tarmsystemet fuldstændig kørt af sporet. Og nu er den bagvedliggende problemstilling endnu større. Samtidig med, at man har en hulens masse stofskifteprodukter, altså affaldsstoffer, fordi alle de her mikroorganismer er blevet dræbt. Så de skal jo ud af systemet. Så det er meget normalt, at man i en antibiotika kurserer, at folk de får løs mave helt naturligt, fordi tarmfloraen er ødelagt. Det hele det er, som jeg siger, bumpet tilbage til stenalderen. Og så er det altså vigtigt, at man går i gang med probiotisk behandling og sanering på, på miljøet, simpelthen, for det genopbygget.